life source, our lifeblood. They need feeding, separating, sorting. It's walrus on the menu for the dogs, but I'm treated to another local speciality. Raw narwhal venison. Shit, fuck. Oh, I forsake, man. Hello? Hi? Nei, nei, bro. Nei, nei. Hold, nei, kan du ikke fuck forstå, jeg ikke? Tak, hej. Yes, man. Satan sker der, mand. Ja. Hvorfor kan du ikke samle din lort op for helvede, mand? Kan du ikke stråle med min Jensen? Ah, kom nu her, kom og kom med min lille chitum her. Der er det nogen sådan, kunne lave sådan en der som den der. Hold din kæft, mand. Og lort op. Hvad fanden laver du, mand? Fucking kapitalist, svin! Din fucking taber! Hallo? Jeg vil gerne bestille en taxa til... Hallo? Fuck, mand! Hej. Hun er fra? Ja. Hey, hallo. Hey. Satan, mand! Din fede idiot, mand! Er du blind eller hvad? Ach, noget. Nu skal jeg sige dig en ting, din lille skidespræller. Du kan være rigtig, rigtig glad for, at jeg er så godt et humør i dag, du. Det kan jeg godt love dig for. Hey, du, jeg er sgu ikke færdig med dig! Ugh.
Undskyld, jeg kom for sent. Hvad laver du? Jeg vil festen. Hvad? Det er i morgen. I morgen? Ja. Okay, så jeg bare få et glas vand. Kan jeg ikke? Hvad? Vi ses i morgen, hej. Hvad?